HTC Sensation er 65,4 mm bred, og den har en skærm på 4,3 tommer, altså samme størrelseskærm som hos konkurrenten Samsung Galaxy S2. En af forskellene på produkterne er bredden. Og når HTC Sensation er 0,7 mm smallere end Galaxy S2, så hænger det ifølge HTC sammen med nogle af de valg, der er taget i designprocessen. Det typiske er, at antennerne er placeret rundt i kanten af mobilen. Og netop det har HTC valgt ikke at gøre på Sensation, da den så ville blive bredere. I stedet er antennen nu placeret i bagcoveret. De guldbelagte punkter er dem, som forbinder antennen i coveret med selve teknikken i telefonen. Og når coveret fjernes, vil mobilen altså stort set være uden dækning. Et andet designvalg er kanten omkring skærmen. For at beskytte skærmen, der er den største komponent i en mobiltelefon, er kanten omkring forhøjet med cirka en halv millimeter. Det betyder, at når Sensation lægges med skærmen ned mod en bordoverflade, så vil den ikke så let komme til skade, da den er hævet en smule over overfladen. Flere andre mobiler fra andre producenter benytter også dette designtrick, og det findes ligeledes på Samsungs topmodel Galaxy S2. Skærmen er i øvrigt lavet af det ultra-stærke Gorilla Glass, der er nærmest umuligt at slå i stykker.